Velkommen til. I dag hopper vi ind i Fortnite Reload. Vi har nemlig fået tre nye våben, som er Thunder Pump Shotgun, Twin Mag SMG og Mammoth Pistol. Er du ny, så glem ikke at abonnere, det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge Golden Game, hvis du skal have noget i items, som det der sætter enormt meget stor pris på. Og du kan som altid hoppe ind og finde din helt eget sindssygt fede Golden Game task på goldengame.dk. Okay, så vi er inde i Reload, og vores marker vil gerne have nede ved Tilted Tower. Se, jeg er så frisk på. Så det er bare afsted, og så sætter vi på den der bygning der. Og så skal vi lige ned og prøve de tre nye våben, der er kommet. Og de har faktisk også fjernet, jeg tror det er tre eller fire våben. Oh, jeg lander ikke der. Den anden, jeg gør. Og her. Prøv så. Ej, jeg fik det. Prøv så. Ej, hvordan overlever du? Der kommer ind nu. Gør der ikke? Der er lige splashes. Der er Twin Mag. Okay, nice. Først prøv den. Au. Hvad så? Du er så slidt. 17, du skræmmes en gang. Okay. Du var god til at løbe ned ad trappen. Og der er lidt mere der. Der har vi en tag. Så vi kører attack og Twin Mag. Så bliver ham dernede op igen. Det er ikke sikkert, at han har lyst til det. Ser frit ud. Du her. Kom så. Han fik mig den der midterskin. Så må vi reboot. Ja, nogle af de ting, som jeg får, der lige har taget ud, det er altså lever action shotgun. Den kan man ikke længere finde. Og så er den der tactical submachine gun og hand cannon. Det er de våben, der blev fjernet. Og nogen, der allerede skyder efter mig. Ej, så kunne de ikke rigtig fatte. Jeg kan godt lige finde et våben. Der var et til der. Oh, jeg kan høre en chest, men jeg aner ikke, hvor den er. Infantry, den er også meget god. Den herinde, det tror jeg. Yep. Der er den. Og der har vi altså den der Mammoth Pistol. Lad os prøve at tage den med. Så mangler stadig lige en shotgun. En teammate død. En derop. Vi ramte hinanden. Ram for 91. Jeg tror næsten, hvis vi... Jeg dør igen. Så skal vi nok et andet sted her. Fordi jeg har virkelig ikke meget liv. Jeg har bandage. Jeg kan se, at jeg får lov til at poppe det. Lad os se engang. Kan det gøre? Super. Kom min teammate ned igen, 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 igen. Jeg håber lidt, han flyver et helt andet sted, når looter, fordi det bliver vi lidt nødt til at gøre. Det får vi. Der er en grøn en. Vi har en grøn en. En derude. Jeg vil Louise den der væg der. Ja, vi kommer ikke til at lande i Tilted Towers igen, fordi vi kan simpelthen ikke nå at... Jeg flutter op og sådan noget. Så det vi gør i stedet for, der vi... Vi skal bare prøve at lande en gang. Så vi får lov til det. Jeg synes, jeg så en derovre. Jeg plader også. Det skal gå stærkt der. Swoop til. En til test. Swoop til. Skal man få... det er løgn. Den der bare chok, vi var hen. Og der døde min teammate. Lad os lige prøve en gang. Okay, det ser ud til min nye teammate er med på at lande op ved pladsen park nu. Så lad os se, hvordan det jeg kommer til at gå derop. Og i hvert fald ikke den eneste, fordi der er sådan en god chat med. Satser på at tage det der hus der med den. Han ses herude. Men, det er Thunder Shotgun. Vi får splashet. Så lad os bare ind her. Lad os se, hvad vi kan få. Der er Grappler AK. Der er en til Grappler. Så har vi Twin Mag. Vi har næsten alle de nye våben. Man kan bare den der Mammoth Pistol. Der er flere splashes. Vi får splash med det samme. Så vores teammate får lidt liv. Jeg tror det bedste det er... Er det at fejle? Er det at gå derover og loot lidt? Ja, lad os prøve at fejle. Altså, jeg tror holder inden. Cracket. Min teammate kan derovre. Jeg går fightet. Spændende. Lad os prøve at slå det her i stykker. Så vi kan se noget herinde. Han får 36. Vi gør lige sådan der. Tag til vores teammate herovre. Måske skal de prøve at loot det her hus her. Så jeg lige finder noget. Ja, mini noget. Et eller andet. Big shield. Splashes. Hvad ved jeg? Der var medkit. Og et til medkit. Jeg tror, vi tager shockwaves med. Så vi også har dem. Så minis. Et til medkit. Og der er helt vildt. Og en big shield. Faktisk to stykker. Lige fået på begge to. Sådan der, så er vi klar igen. Med vores Thunder Shotgun. Og Twin Mag. De nye våben. Er det her hus lootet? Nope. Det er ikke engang. Det er det bedste hus. Og det er det, man kalder for doghouse. Vi har det der hundhus ude foran. Eller om bag, hvad hedder det? Så når det her hus er det blevet lootet, så skal vi så meget hen og fight de andre. Og der har vi den der Mammoth Pistol. Jeg tror altså, vi tager den i stedet for... Splashes. Vi kan også tage den i stedet for Shockwaves. Eller Grappler måske, fordi der har vi altså kun de der fire skud til den. Så hvis vi finder en ny Grappler, så tager jeg Splashes med i stedet for. Det gjorde vi ikke. Så tager jeg Splashes med. Ej, så er der en ny Grappler der. Men jeg tror altså, de her seks stykker, de er altså er rigtig som mobility. De fighter altså derovre. Og så nu fighter dem bagved. Der er rimelig godt gang i den. Yeah! 165. Okay, det var sindssygt med den der pistol. 81. 16 hvid. Så det er nogen, der også er glad for Shockwaves. 28 hvid. Begge to derinde. De husker at få ladt alt sammen. 63 hvid.
What? Det var akavet. Altså derovre nu. 36. Nice. Kan nu deroppe på det andet kæld. Altså det her. Jeg tror, der er blevet healet nu. Så en, der bare har grappler. 77 cracket. Der er en, der bare er langt væk. Åh, 68. Det var en, der glidede. Det dame, det er sindssygt. Jeg får ikke helt hernede. Nope. Lad være. Au. Der er et andet hold nu. Altså, ikke færdig der. Der er ikke to hold, der skal skyde. Det er forbudski. Vi får spadshed. Jeg ved ikke, hvad min teammate laver. Han hjælper at tage sydladen, ikke? Han står helt stille derovre. Håber, at han begynder at spille hjem lidt. Så står bare FK derinde. Så er det bare mig mod to hver gang. Okay, nu kommer du tilbage. Det var sørme også på tide. Hvad laver du? Vi skal spille. Vi skal ikke stå stille. Han må stå stille dernede. Altså, hvad sker der for ham? Au. Nogen, der kommer ved fight nu. Det er midt. Bagget. Nice. Så fik vi lige et helt squat. Super. Og lige få på minis der. Jeg tror, vi tager den der guldtag. Bare for at prøve den. Vi får købt et big shield, så vi får det fuld liv. Der har vi sådan der. Så er vi bare klar til at fight igen. Det eneste mangler det måske lige. Der kommer en. Tæt på. What? Hvad laver du? Ja, det var sindssygt gjort. Nice, vi fik et helt squat der. Det var altså, at teammaten prøvede at komme. Der er faktisk en, jeg fundede i lilla. Jeg tror, jeg beholder den her, jeg guldtag. Er det også en pump? Men guldtag, den er faktisk meget fed at spille med. Lad os lige prøve, jeg kører med den. Om 1 minut og 30 sekunder, der står reboots fra. Der var ikke noget, vi kunne bruge. Men der er godt nok meget loot her. Det er helt vildt. Hvis vi bare kan have en fight der sted her. Det kunne være rigtig godt. Vi har sted på, der er 10 tilbage alt. Det vil sige 8 andre. Hvis vi åbner mappet, så står der 5 hold. Og det passer med, at der er 2 på hvert hold. Så er der altså ikke nogen, der er alene lige nu. Og nu står reboots fra. Der er de stået fra. Så nu er der altså ikke noget, der hedder reboot mere. Der er flere shock, vi ser. Nogen har så spottet mig. Og 16 hvid. Nice. Sådan der, så er du ikke reboot mere. Der fik min team med et andet kæld. Super. Så der er det hold mindre. Og skal vi lige tilbage herover hele, fordi der ligger altså både Big Shield og Spacious. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så der er Spacious der og Big Shield. Der er der også. Så skal lige poppe sådan hurtig gang, fordi der storm, den er ved at komme nu. Der har vi sådan der. Så tager vi Spacious med. Nogen, der skyder derovre. Det skal de bare lov til. Vi står på den gode side zone, hvor der ikke er så mange. Så siger jeg, at jeg ser en der foran. Vi fighter derovre nu. Om for 85. Kan jeg spray herfra? Kan jeg godt. Bracket. 13 hvid. Så en, der er mega snit derovre, men det er stadig 2 spillere. Ej, så tæt på skydfødderne. Tæt på igen. Knocket. Vi får finishet. Så er der ikke noget, der hedder reboot. Ej, tæt på. Der er nogen, der ikke er glad for os. Og nu shockwaver de. Au. De er ret gode. Yeah. Vi tager lige tilbage. Og de bygger en hel masse. Vi får spadshed. Vores team er, vi har sindssygt lidt liv. Det er ikke så godt. Ej, min team er nede. Så er det mig alene, der er tilbage. Og hvis vi åbner mappen, så er der altså 4 hold tilbage. Min mats er ikke alt for gode, og jeg har ikke mere healing tilbage. Det bliver noget en udfordring. Hvis jeg bare kan få de andre til at fight, det kunne være en luksus. Hvad er med det der? Yeah. Så de herover til. Hvis man kunne finde et eller andet healing med den. Det er overhovedet ikke. De er lige derovre. Altså ikke glad for mig. Først på at de kan af dem med den der. Han er pænt hårdt. Jeg tror nu. Nej, jeg fik shockwave der med den. Det blev desværre ikke til at vinde med den. Vi fik en tredje plads. Og det var tæt på. Dem der var 2, de vandt altså. Og jeg vidste, du kunne lide, at Jonas skulle give en kæmpe stor like. Og det er bare at sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.